Velkommen til mig Online NLP. Tror du også på, at der findes en endnu bedre udgave af de fleste mennesker, end den vi sådan lige ser? Er du interesseret i personlig udvikling? Og synes du, at livet er for kort til lange kurser? Mit navn er Jane Rosengren, og fra i dag af er jeg din personlige underviser på mig Online NLP. Sitet her handler ikke om mig. Det handler ikke om NLP. Nej, det handler om dig. Det handler om din succes. Det handler om dine mål. Og det handler om at få dig i mål. Og det handler om, hvordan vi kan hjælpe dig med at virkeliggøre de mål, som du sætter dig. My Online NLP består af videokurser. Der ligger personprofiler. Der ligger tests, så du kan gå ind og tjekke, at du har fået det hele med. Der er øvelser, som du kan lave hjemme, og der er også tekstmateriale, sådan at det, der bliver undervist i på filmene, det kan du gå ind og læse. Velkommen på sitet.